De kan stå tiden og rekorden. Der er fart på, okay. Der er fart på. Ja, forbi kolonihøren. Det gør de. De kommer på vinden nu. Op på vinden. Nej. Kommer hurtigt susende ned. Og hurtigt susende ud. Ja tak. Nej tak. Ja tak. Ja. Der er fart på. Okay. Det ser godt ud det her med nu. Forbi kolonihøren. Op over vinden. Ja tak. Ja. Og de klarer den. Nej. Okay, Julie. I har den, Frank. I har den. Jeg tror på. Ja, over. Ja. Godt klar, forbi. Nej, det gør jeg ikke. Okay. Det er god fart. Henover forbi kolonihøren. Der møder de. Nej. Nej, Frank, det mener jeg. Cykle dem ned. Okay, god fart over bomben. Forbi kolonihøren. Ja. Vinden. Ja tak. Op og væk.